Så, hej alle sammen, og velkommen til 2. december. Fy for satan, nu skal vi åbne pakker igen. Vi skal over til julemanden og finde pakkerne. Lad os gå derover. Så for helvede. Olfot. Skal I få fundet den satan? Det blev jo pisse svært, det her. Nej. Ej, nu er der en, der falder af. Fuck. Ah, pisse, det var den 15. Der for helvede, jeg har fundet. Der er den store i bunden. Der er den. Der går vi herover igen. Så for satan, så er vi tilbage. Og jeg har pakke med. Skal ikke bare få åbnet den pakke med det samme egentlig? Det synes jeg. Jeg har glædet mig til at se, hvad min mor har fundet på, fordi hun kan godt finde på noget rimelig mærkeligt, fordi hun er rigtig mærkelig. Jeg kan se en stor bog. En satans stor notesbog. Det var sjovt, fordi jeg sagde til min mor, at jeg faktisk gerne ville have en notesbog, fordi jeg tegner meget sådan nogle sketches og sådan noget til, når jeg laver grafik. Og så skriver jeg også ned, når jeg skal bruge et eller andet, så den kan jeg faktisk rigtig godt bruge. Så det var faktisk her nice. Men jeg tænkte lidt på, er der nogen af jer, der får julegaver, eller julegaver, det gør I nok. Men får I adventsgaver? Har I sådan en pakkekalender, ligesom jeg har? Hvad får I? Får I noget adventsgaver, eller er det sådan, jeg plejer, altså... Det plejer typisk bare at være sådan noget med, lige pludselig nogle gange kunne mine forældre finde på at sige, vil I have et eller andet i adventsgaver? Jeg lægger lige den her hen. Det gør vi nogle gange, men altså, hvad gør I? Har I noget sjovt? Vi har glemt noget. Chokolade! Sat med dødskab. Stikker kraften med hjælp. Satane. Den skal bare ædes med det samme skæn. Den smagte godt. Jeg glæder mig til i morgen. Jeg vil have mere chokolade, jeg vil have mere slik. Så se med igen i morgen, og husk at skrive noget i kommentarerne, hvad I gør heroppe mod jul og så videre og så videre. Ja. Det var det. Vi ses.